Niggas standing in the man. Fuck, whoa, fuck. Og vi har noget tæt med igen. Er det her det, I kalder en pool? Jeg tror, det er sådan, står og prokker sig. Niggas, skal du lige prøve mig? Hallo, jeres bærtekro er lige kravlet ud. Den kunne godt kravle ud. Hallo, minibærtek er lige gået. Okay, vi kommer. Den kan rode det der, den kan rode det der lille hul. Niggas, kom nu. Og lige har ikke lagt glas i eller sådan noget. Nej, jeg tror, den er gået ned i minen nu. Minibærtek, nej, minibærtek. Nå, ned den mine. Nej, den glitchede tilbage. Hvad sker der for det? Okay, så smid den. Se, nu står den der. Smid den jord og slå den ind og smid den jord. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Prøv at have et eller andet. Jeg har jord. Jeg har det der. Jeg har det der, det er. Så sæt det selv, hvad end du har. Nu hopper den ned igen. Hvis så underbukser, så sæt den. Nu hopper den op igen. For fuck, helvede. Det er mærkeligt. Hvad er det, skal? Du skal sætte jord rundt, om den kan hoppe op. Jeg går op ud, fordi den kun er en blok bred. Okay, bare glem jorden nu. Nu kommer jeg med glas. Nej, for helvede. Slemme minibærtan. For helvede, junior. Jeg så bare, gik herhen, og så... Hvis jeg så bare, den gik herhen, så havde den opdaget det. Så havde den opdaget, jeg havde set den. Så skyndte den så at løbe ind igen. Ej, nu gider jeg. Jeg gider ikke skulle til at snakke med bærtan igen. Eller snakke med lort igen. Junior, ind! Få ind, bærtan junior. Ja, ja! Klokke! Skønt dårlig. Jeg prøver, men jeg kan ikke få lov til dig. Det kone står i vej. Fik din booty, som du har. Kig dårlig. Den står og ryster med en numsen der. Bertha, hun er bare... Det der billige Bertha, det er hun er bare ond. Hun stikker af. Hun gider sgu ikke at være en del af Bertha-familien. Nej, det er det. Det er sagde, hun skal forstå. Det er også bare et slags cirkus, det der. Hej lille ko. Hej. Hallo, kan I ikke dække det der til? Det er fucking nederen, det der. Jo, gør det ikke, det skal. Årh, jeg tænkte, jeg sad, ved du hvad jeg lige sad og tænkte? Jeg sad og tænkte, hold kæft, hvor mangler jeg bare 30.000 stykker sugar cane. Kæft, hvor glad for at sad det. Sækker! Jeg sad virkelig bare og tænkte, hvordan kan jeg få det ud? Og så var der bare den største farm i hele universet. Der var den største farm, som vi virkelig hader. Hvad skal du egentlig bruge det til, må jeg spørge? Jeg skal lave pumpkin chips, hvis jeg kan sælge til villagerne derovre, så vi får penge. Kan du det? Nej. Var der bare niggas, vi lavede små. Nemlig. Hvad får I for det? Ikke skide. Mad. Jeg ved, niggas, mad med... Jeg laver mad med dig. Kan du gå og samle æg med hønsene? Jo, det kan jeg ikke. Olli, hvad er der? Niggas, kan du ikke gå og samle æg med hos hønsene? Skal vi gå ind og sove? Vi skal lande med. Du må hellere skønne det lidt. Hey, kurderne skulle få det, ikke? Det må være mange penge værd. Det er jo sådan en stjerne. Det er en stjerne. Særlig. Det er kurde, det er. Har du... Du skulle se den vores afsnit. Jeg tror ikke, du har set det, ikke? Der havde kurde fandme mange fans. Ja, det var helt utroligt. Han havde fanboy over det hele, du. Jeg prøvede at lave fritgående landhøns, og så lige pludselig skulle bare bolle kurde i røven. Hvem var det, der stalkede ham? Der sad 30, eller i hvert fald 10 små kyllinger herinde. Og sådan cirka 4-5 i hans bur. Og bare sådan, cool man. Og kun han gik bare væk fra ham. Bare sådan, åh nej. Åh nej, hjælp mig! Nå, cool, han er populær. Han er en stjerne. Ja, det ved vi alle sammen. Man. Han er Justin Bieber for... Ja, det var lige nogle æg. Ja. Okay. Nå, men må jeg se jeres smukke hus, som sikkert er røvgrænt, som I sikkert ikke har lavet en skid ved? Jeg har lavet en masse ved den, Sasha. Vi har lavet en masse. Prøv at se dig, Sasha. Vi har lavet din dag færdig. Bare ikke se det. Den har fået øjne. Se dig, Sasha. Den har fået øjne, din dag. Prøv at herhen, så kan du se din dag. Ikke, at jeg skal bruge flere æg. Det ligner bare mere sådan et eller andet klam menneske. Olli, der er ikke... Den er så fugt til at skide. Kom så, kyllinger. Olli, han har brug for flere æg. Kom så. Hey, der er en kylling, der er der og der. Hvorfor fuck er der kyllinger overalt? Det er bare mig, der ser kyllinger hele tiden. Ser du kyllinger hele tiden? Jeg ved ikke, yeah. Hvad kan det måtte være, Niklas? Det er fandme ikke, fordi jeg spår noget masse kyllinger. Jeg tror, det kilder rylle, du. Olli. Olli, du er ikke der. Olli. Olli, kom her.
Hvad? Det var også direkte løsning, og lige herovre, der er I ikke. Altså den der bold med køer, eller forkert til bolden, ikke? Ej, hallo, I har spawnet en creeper herinde i syge hovedet, og jeg lagger helt vildt. Niklas, skynd dig. Nej, Niklas, du må ikke kunne glippe af det her, du må skynde dig hoppe igen. Okay. Nej, Bertha Junior er blevet en stor dreng. Bertha Junior er blevet en stor nu? Nej, han er blevet en stor dreng. Jeg kender på det her med lidt, så det kan jeg ikke have til at knippe sin. Hallo, I skal have mere lys dernede, Olli. Der var spawnet en creeper, jeg var lige ved at springe, for jeg har lagget helt vildt, for jeg går. Når jeg går under vandet, så lagger jeg. Der var en creeper nede ved det der bøger. Vi er ked af, hvis Bertha Junior lige har knippet med sin mor, eller sin far. Det har han ikke. Nej, jeg kan vinde. Sådan der. Nogen siger, det kører mishandling, men det er det også. I skal bare have en love. I skal bare have en love. Olli! Lav en love, Olli. Så brug for noget mere farm. Olli, sæt noget lys dernede ved det der fucking undervandsting. Ja, jeg var på vej, men ikke, så gav Niklas mig sådan en hel masse mistag. Jeg er sulten. Er du sulten? Ja. Okay, men altså Niklas, planen var jo faktisk, at vi skulle sælge det her og få nogle flere penge til slottet. Det er altså rimelig dyrt. Ja, men... Man har også brug for noget mad, ikke? Men vores plan, det var nemlig, at vi skal sælge al vores mad, så kan vi få penge til at bygge det hele. Jeg har allerede brugt mindst 10.000 på den der pool der, hvilket var helt dumt, og Niklas, han har brugt 5.000 på sugarcane farm. Ja, det er for dyr. Og bare huset til selv det, vi bor i lige i øjeblikket, der koster mindst 50-80.000. Olli, hvor meget mangler du noget? Penge. Det hedder, mener du sådan en fed enchant lige nu? Jeg har både mit bue og mit svær og min pickaxe, så jeg har rigeligt. Ja, har du sådan en enchant? Hallo, hvem? Har I bare taget alt træet på jer? Det har du ikke, vel? Hvad har du, Niklas? Hvad? Hvad siger du? Jeg spørger, du har vel ikke set en eller anden fed enchant, du bare skal have lige nu, vel? Jeg har ikke noget som helst, jeg skal. Godt, fordi så begynder jeg... Nå ja, Natasha, vi har fået en diamond pickaxe. Eller, ja, det har vi lavet. Men altså... Men hallo, hvordan er det, man laver en låge? En låge, det er to pinde... Nej, to pinde i højre side, to pinde i venstre side og to træ i midten. Altså, jeg har fået en ny diamond miner pickaxe, det går ikke. Ja, Niklas, der er sådan en bøsse... Øj, der var jeg sgu ikke en, der havde været der. Hvad for noget? Ja, jeg sagde bare, der var en. Næh, Olli, det er forkert. Nej, det er ikke. Jo. To træ i midten, og så to... To pinde i højre side, og to pinde i venstre side. Den der pickaxe, der ligger ved siden af diamanten, Natasha, den må du kun bruge til min diamanten. Mine aldrig, så det behøver du ikke fortælle mig. Så den fucker lige, det virker sgu da ikke. Så giv mig det da. Jeg kan ikke bruge min bøssepinde, jeg har rigtig min pinde. Det gode er ved den der kofa. To træ i midten, to træ i højre side, og to træ i venstre side. Nej, shit, man, hvad er det der, en gate? Hold da kæft. Så giv mig lige nu min pinde og træ tilbage. Olli, det gode med de der køer er, ikke også? Det bliver en god læderfarm. Ja, på et tidspunkt. Ja, nemlig. Jamen, har vi ikke kunnet finde på at slagte vores køer, mand? Nej, vi kilder dem kun lidt med et svær. Nej, det kunne bare heller aldrig finde på, Niklas. Vi skralder bare huden af dem. Ja. Det er nemlig sødere. Nej, altså vi skal... Jeg tror, jeg vil gå i gang med, at... Hallo, minikon kan vel ikke hoppe over her, hvor jeg har sat en låge, vel? Nej. Fordi så hacker den, vel? Måske. Nej, det tror jeg ikke, den kan. Jeg tror ikke, den kan. Kan vi have hestig? Har I fået køerne til at knalde? Ja, jeg har fået den til at knippe en gang. Jeg går ud og arbejder, og begynder at arbejde på tårnet. Kom her, din dumme hest. Hvad går du ud og arbejder ved? Ja, på slottet. Det er nu meget Niklas, vi har skaffet rimelig mange penge med det der sugarcane. Eller Niklas har godt Niklas. Hvad mener I med penge? I har sgu da ikke penge. Det er noget, vi lærer, så man for helvede lang nu med din nabekat. Ja, vi har skaffet mange penge, og så, nu kan vi betale noget, der kobbelstone her, vi har købt, og så. Og det var altså rigtig dyrt, må jeg gerne lige tillade mig. Ja, rigtig dyrt, det var også rigtig dyrt. Jeg skaffer mega meget træ. Det er godt for altså æbler. Det er godt for miljøet, det er godt for pengene. Sasha er blevet tømmer, så det tjener jeg vel penge på. Og så finder jeg æbler til vores heste. As, mand, æbler til heste, så... det tjener vi ikke penge på. Det æder jo, fordi de skal jo æde det, Olli. Jamen det... Jeg tror ikke, de vil give dig en femmer for et æble.
Jo. Nå, hallo, okay, hvor meget I skal bare lige lave en chest med æbler, så lægger vi alle vores æbler dernede, for vi må ikke æde æblerne selv. Og lige nu, der går jeg skraver med svær hen af deres hud, de der heste der. Heste, dem kan du bare dræbe. Ja, hvem elsker ikke en god hestebøf? Og der er nogen af der heste elsker, så er sgu kede af det, men... Ja, det er faktisk ikke. Og specielt, hvis det er min veninde, som er. Jeg har bestilt Mr. Faggot, som sidder med, som kender Natasha. Så må jeg blive nødt til at sige til, at I kan blive nødt til at være et liv. Det er svære. Ja, I er desværre nødt til at få jer et liv. Ja, altså, jeg kunne da tænke på heste. Okay, når I hørte det, det var Natasha, der sagde det, så Natashas veninde, du kan bare slå hende rigtig hårdt et vist sted. Altså, i ansigtet. Du fik det godt nok selv ud, forkert. Hvad? Jeg siger ansigtet. Ikke, du er så, du er så dårlig til det. Du har så dårlig tankegang. Det skulle være dig, mand. Nej, Niklas, du er så på værste tankegang, mand. Det har du sgu da. Nej, Niklas, hold nu. Du har sgu da den mest på værste. What the fuck? Jeg står og siger, at hun kan slå hende et vist sted, altså Niklas, ansigtet. Niklas, gentag dig lige. Oliver er den mest perverse. Ja. Jeg siger, at jeg har min perverset fra Oliver. Hold nu op, mand. Selvfølgelig. Er der ikke en god grund til, at jeg har det, Niklas? Der er ingen god. Der er ikke. Det er simpelthen nemmest. Og Oliver siger, at jeg ikke har nemlig. Og det er nemlig den største løgn, han har fortalt til verden. Jeg siger bare, han ikke er pervers. Hvordan er jeg pervers ved at sige, at hun kan slå et vist sted, som er ansigtet? Det sagde alle ved, at du var ansigtet, jeg snakkede om. Ja, Ollie. Mm. Hvad skulle det ellers? Hold nu kæft, Natasha. Du er så ulig. Fem er næsten mere ulækker end Niklas, altså puha. Det er pervers, det der. Vi ved alle sammen, hvad det var, du ville mene. Yeah. Ja, ansigtet. Tro på det, ikke? Nej, I to altså. Niklas, er du klar, hvor mange penge jeg skal... Eller, jeg skal ikke have nogen penge for det, fordi det er taget hjem. Er du klar, hvor mange penge de her materialer her, de koster? Og husleje også. Og husleje, hvad fuck? Husleje? Vores hus? Vi skal sgu ikke lege. Vi har ikke leje i huset. Vi skal bare betale den varme. Nå. No. Ja, ja, jeg kan godt finde noget her. Jeg gør det derhjemme. Hvad sagde han, Oli? Nå, det er bare det bedste her. Hvad sagde han? Nå, det var bare bedste her. Ja, hvad sagde han? Hvad sagde han, Natasha? Ja, hvad sagde han, Oli? Ja, Oli var fuldstændig ligeglad med, hvad vi spørger om. Og jeg tror, han er død eller sådan noget. Ja, han kan være, at blev andet så skønt. Hvad spidste han var? Hvad sagde han? Og lige tilbage, lige til hurtigt til mig, skønne. Ja, det synes jeg faktisk godt, fordi jeg kan blive. Sidste gang var han, så var der altid sådan med, at jeg næsten sad og frøs med mig. Og lige skønne. Tilbage til mig, skønne. Eller tilbage til mig, skønne. Det bedste, han snakker med ham. Han distraherer ham. Jeg er sulten. Fucking par flade knæk. Nej, Ollie, hold op, jeg ved! Vil du have mad? Ja. Hed noget sukker. Eller prøv at lave om til sukkerknaller. Jeg kan ikke snifte, Lolli. Flyt dig. Jeg slår dig væk. Lolli, man kan ikke snifte sukker. Det var lidt noget pis, var. Ja, okay, så spis nogle æg. Du skal bare gå op og koge. Hey, gode kyllinger! Ja, du går for fuck, det her. Fuck, det er lækker, sådan der. Gå og popcorn. Nå, okay, får du virkelig have noget, du kan... Har I ikke snart nye planer med huset, eller... Ja, ja, jeg er allerede i gang. Så bare lige give Nick at stå og spise. Jo. Hvad er der? Jeg kan se, vi er nu dødelig 1, en dødelig 2, og en dødelig 3. Jeg kan stå blive nødt til at springe ud af samtalen under tiden. Jeg kan godt forstille mig. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har hoppet ind til ham. Det er meget godt. Var det fint? Ja, det er genialt. Hallo, hvordan er det nu, man laver en nej, ikke noget. Niklas, vi har vandlækage. Okay, jeg skulle sætte smadret glas. Niklas, der er en lille ulykke i gang. Kæft.
Og lige må jeg få nogle flere pumpkin pies, eller? Pumpkin pies, jeg lige kender mad. Okay. Ja. Æderkopper. Niklas, han er bare helt sådan sulten, Olli. Jamen, jeg har lige givet ham æderkopper, som gælder på, så det smager sgu da fint. Nej. Det er ikke fordi jeg er sulten, det er bare fordi jeg ikke gider at æde det. Nå, så er du ikke sulten nok? Det siger min mor altid. Jeg vil sgu da ikke spise æderkopperøjer. Giv din mor der så æderkopperøjer til aftensmad. Nej. Men hvis jeg ikke spiser det, jeg får at vide, så får jeg ikke andet. Kommer I lige hen og sover? Jeg er sulten, Niklas, så kan du ikke sige, at du ikke kan lide det, for du smager på det. Og jeg gør det lige om lidt. Jamen, jeg har ikke lyst til at smage på noget, jeg ved, der er dårligt. Og så får du Niklas, jeg sidder herovre og arbejder rigtig hårdt og sidder her med lækre, rygende, varme pumpkin pies. Du sad dernede og lavede ingenting. Eller lavede en chain book, så du fik æderkopper. Og lige join os lige, så du kan fucking sove, så der ikke er fucking zombier. Jeg tænker, at sove, tænker, at jeg står der for. Jeg gider bare sådan her. Ja, og lige join os lige, ligesom Natasha, hun siger, join os lige. Join sleeper-gruppen. Og lige den der as der, den er ikke god nok. Læg dig til at sove. Ja, det sagde du, så er du sulten. Så tager du pumpkin pies, Natasha. Okay. Natasha! Nu pumpkin pies. Nej. Jeg løber. Godt, Natasha. Okay, giv mig pumpkin pies! Okay, så kom herud. Nej! Fint nok, så får du den. Jeg gider ikke gå ud til dem. Du kan ikke engang lave nogle pumpkin pies. Jeg kan. Du har ikke nogen pumpkins. Ja, jeg har. Fuck dem altså. Nej, jeg har nogle hunger. Du skal ikke bruge alle pumpkins på pumpkin pies, Niklas. Det er snart en kig, vi skal skåre dem ud. Jeg har allerede gjort det. Ja, jeg har lige fået en ny Shabnas 2, så jeg skal ikke se, hvor godt det virker. Olli, jeg har ikke gjort det. Jeg skal lige vide, hvor ondt det her, det gør. Olli, jeg er i gang med at lave bogreol. Hvor ondt gør det her? Okay. Hvad? Det er lørdag. Og det hjælper. Nej, det er en meget speciel dag, Oliver. Du skal placere dem her. Det kan du godt selv gøre. Bare placere dem om på de andre, Niklas. Okay. Udover dem i hjørnet. Okay, dem i hjørnet. Ja. Nå, jeg skal arbejde videre. Hvad så, Natasha? Jeg vil ikke vide, at du er det. Ned til kyllingegraven. Olli, lad være. Olli, det er en meget speciel dag. Kan du slet ikke have hensyn? Nej, faktisk ikke. Jeg ved jo slet ikke, hvilken dag det er i dag. Det er din mor. Jeg vil stadig mene, det er fredag eller på måde lørdag, fordi klokken er 12. Den er 5 minutter i. Min mor er 5 minutter i. Det er fredag. Det er godt. Nej, prøv at se her vand. Det er ikke dejligt vand. Natasha. Prøv at komme og kigge. Natasha, jeg skal nok have en kig. Kan du huske, hvilken dag Kylle Rylle døde? Selvfølgelig. Det kan man ikke. Hvilken dag var det? Prøv at se der vand. Kig, Olli, kig. Det er den tredje episode. Det var episode 3, Olli. Og hvad episode har vi nu? 24, tror jeg. Vi har episode. Ja, vi har episode 23, så det er 20 episoder siden Kylle Rylle er død. Kan I ikke have den mindste respekt for Kylle Rylle? Jeg sidder her og svømmer for Kylle Rylle. Hallo, kom, vi går hen og har et minut. Jeg elsker svømme. Et minut. Nej, Niklas, vi sidder her og svømmer stille helt uden Kylle. Jeg går ned og dræber dem, hvis jeg... Kan du se nogle kyllinger? Vi skal... Wow, hun, vi skal... Så har hun rigtig ondt af sig selv, hvis hun kan se kyllingerne.
Ja, jeg kan ikke se nogen. Nej, der er ikke nogen kyllinger dernede i tasken. Hallo, vi skal have 1 minut stillhed for Kylle Rulle. Det er 20 episode siden han er død. Så stille. Ja, jeg snakkede. Kylle Rulle! Jeg skal lige plukke en blomst i ham. Dash, hun er stadig kommet så over det, fordi hun ved, det er hendes skyld. Ja. Jo, jeg køler rullet. Jeg ligger i det mindste en blomst på et skrav i stedet for værter. Der er også to grunde til, at der er dræbt ham. Vi respekterer køler rullet, og det er derfor, jeg har lagt. Og lige kom hen og lægge en blomst til hans skrav. Natasha, jeg respekterer køler rullet ved at svømme i vand derovre uden nogen kyllinger i. Hvor du har faktisk set kyllingerne. Så er du syg. Og lige kom her hen og lægge en blomst. Hvorfor skulle jeg den ikke, Natasha? Han er kommet videre, han kunne klare sig. Nej, men det er ikke. Derfor er det, at Natasha pludselig kom derover. Han er væk. Jeg kommer ikke tilbage. Det gør han i Natasha, tror jeg. For Natasha tror, der er en over det hele. Kom hen og have en respekt for Kylle Rulle. Det har han fortjent. Jeg har respekt for Kylle Rulle. Natasha, jeg skal ikke have en diamant pickaxe. Og jeg ved, at Kylle Rulle han ville ønske, at jeg arbejdede videre på huset. Bare Natasha. Han vidste ikke, vi lavede et hus dengang. Jo, han vidste godt, vi skulle lave et slot. Natasha? Skal du ikke have en diamant pickaxe? Så er en diamant, der må sådan sætte op. Ja, jeg spørger hende bare, fordi jeg har et godt, jeg har en god enchanting. Prøv at sige det igen, og så spørger, hvad der tager sig på, hvad enchant er. Må du vente, ja. Jo. Nå, pis. Må du så have en god enchant med halv to på? Med hvad? Halv to. Den er dårlig. Det er den sgu da ikke. Held nu gør, hvis du eksempel miner en diamant på, har du risiko for at få to. Jamen, ved jeg det. Nej, for jeg skal ikke have sådan en hakke, eller hvad det hedder. Wow. På Kylle Rulles dødsdag vil du ikke engang lave en hakke til minden for. Nej, jeg vil lave en blomst, Olli. Olli, jeg går så sted af mine, og så finder jeg fucking diamant. Du finder fucking blomst, Olli. Så er jeg sgu da mere heldig. Min forstand nu. Du mangler mega meget koblestone, tror jeg. Ja, er det noget problem der? Altså, i forhold til vores diamant, i forhold til hvis du tænker på vores finanser lige øjeblikket, Niklas, vi tjener langt fra nok penge til at kunne fortsætte vores daglige diamantforbrug. Oh fuck! I får en diamant hver 10, hver 5. episode med eller sådan noget, hvis man regner det hele ud, og det siger, vi skal være en hel 5. episode for at få diamant. Så skynder jeg mig at afbryde Grimlen, medmindre jeg er gået 5 episode. Det er der ikke, for vi fandt dem. Ja, jeg tror næsten, der er gået 5. Jeg står stadigvæk ikke, at jeg kan have 1 minut sko for Kølerøden. Det kan vi ikke. Havde han fortjent. Niklas har snakket først. Det kan vi ikke, men det er ikke, når det er dig, der har dræbt ham. Det er ikke mig, der har dræbt ham. Nej. Jeg bliver ved med at fortælle os selv det. Episode 3. Kølerøde. Bare have luft. Du ville bare ønske, han skulle have luft. Du ville øse det så meget, at det dræbte ham. Han skulle ikke være et burhøn for helvede. Det var han, og han led lykkeligt inde i det bur. Ja, indtil vi dræbte ham. Som egentlig ikke var et bur, der var fucking luksusvilla her til 50-80.000 kroner. Og det dræbte ham. Stop dig. Det var bare ikke godt nok for dig. Han skulle ikke være en burhøns. Han var ikke en burhøns, det er når han er et bur. Det er lige meget. Det var et bur, du var et stort bur. Det er et luksus fucking villa. Jamen, det er luksus for kyllinger at få sådan en god behandling, som vi giver dem. Natasha, jeg skal lige bruge den pinde, du har på dig. Natasha er morfaren. Skal du det? Ja, jeg ser lige til dig. Har du egentlig sat, lys nede dernede? Ja. Morfaren, Natasha. Ja, hvad for nogen? Har du hylde, Rylle? Jeg vil gerne lidt flere. Jeg vil gerne lidt flere, tak. Morten, Natasja, kontraktekyld! Skal du bruge mere? Jeg skal bruge rimelig mange stiger, ja. Okay, jeg har 3 på mig. Jeg har lige hakket 3. Okay. Du kan bare ikke tage, Kylle Rulle var klogere end dig. Natasja, du er en genial svømmer. Det må jeg aldrig give. Genial morter. Der er vist den anden, som ikke er kommet så over Kylle Rulle. Kylle Rulle var altså en god kylle. Det var han. Vi blev så kommet videre. Jeg har lige stegt ham og spist ham. Sejt. Hvad fandt han
ned i graven, han var sådan lidt, så kunne han gøre noget. Så må jeg faktisk sige. Nej, han fandt den. Jeg har jo kigget efter ham. Han var der ikke, så derfor tyder det faktisk på, at han er stadig i live. Han er bare stået op fra graven nu, men vi vidste. Han vender tilbage. Au, au, au! Hvad er det? I lader. Fuck. Seriøst? Ja. Ah, næsten. Måske brændte jeg kun. Okay, er det okay, jeg lige tilbage til mig? Nej, ikke. Så har vi styr på det til næste gang, hvis du falder i. Jeg skal bare trykke T og pil op, så du har den. Lige om lidt må du... Nej. Jeg kunne ikke vente. Jeg havde næsten min ting, jeg kunne se den. Jeg kunne ikke vente. Jeg kunne se sådan min ting, så tænkte jeg bare, yes, nu må jeg gøre det. Nej, jeg var lige bare... Skal vi bruge lær til noget? Nej, det kan ikke. Ja, det er godt for penge. Ja, jeg tror bare ikke, at lær det er bare ikke et så godt marked i øjeblikket. Er det ikke? Nej, der er ikke så mange, der går jo, fordi lær, Olli, det er sjældent at finde. Ej, det er sådan set. Det er sgu mere sjældent end sukkerkagen. Ej, det er sådan set. Nej, det er det næsten ikke. Fuck, jeg mister bare alt min XP der. Kæft hvor det koster at dø. Det koster. Det helt... skulle være faget, Niklas, det. Jamen det er sgu da helt utroligt, mand. Det koster at være dum. Det koster sgu at være dum. Nemlig. Det koster ved din mod. Det gør det sgu sikkert godt. Nu gider jeg fucking ikke det lave mere. Sådan der. Vandspand, lige i hovedet, mand. Han er nede i laveren, jeg tæpper ham til mig. Sådan der er nu poolen helt færdig. En ubrugelig pool er helt færdig nu, så hør det. Den er ikke ubrugelig, Niklas. Den her kommer til at være til, når vi lejer det der hus ud. Så kan vi tjene flere, så kan vi faktisk få flere penge på de der japanere, der kommer på som turister. Så håber vi bare på, at det kan japansk. Så håber vi bare på, at det kan svømme. Ellers er der sgu nogle flere penge, der er til ham. Ej, jeg ved ikke, hvordan han var nede i poolen og druknede. Han fortalte mig aldrig, at han ikke kunne svømme. Det fortalte han mig. Så vi skal have hans forsikring. På 5 millioner. Det var det, han fortalte mig. Ja, han fortalte mig, så helt synes, at jeg sparer alle. Jeg måtte arve alle hans ting, så... Okay, poolen er 100% færdig nu. Det er skønt. En rolig pool. Dejlig pool. Den brugbare pool. I står bare der og... glæder jeg over en fucking pool, mens jeg står og fucking tænker på den rulle. Goddammit. Selvfølgelig kan jeg ikke det, Olli. Jeg har respekt. Nå, no, jeg må ikke få min. Har respekt nu? Hvad er no, jeg må ikke få min. Kan ikke, du behøver ikke tænke så meget på cobblestone i oplægget, for han har skrimmelig meget. Eller ikke skrimmelig meget. Jeg kan altid bruge mere, mand. Hvad er det, du kom til? Jeg tror altså Kurt, han har sådan en kæmpe elsker. Hvordan det? Der var sådan en kylling, som lige er gået ud fra huset, sådan lidt sludagtigt. Hvad sker der? Nej, du bare ikke creeper. Ind i huset? Nej, jeg var kun død. Jeg var bare sådan, psh, jeg vender mig om, så stod der bare sådan en oppuslig fed grøn satan. Bæh! Boogie, boogie! Nå, skal vi gå ind og sove? Næh. Hvad med mine? Ja, så TP op til os. Næh. Olli, jeg har skaffet lær. Du sagde, at vi skulle bruge mega meget af det, så. Også for, at det gjorde noget bare overhovedet. Hvorfor fucking gider de fucking liv, Natasha? Kom så væk fra kulde rulle. Den har et godt liv. Er det ikke ved at være slut episoden nu, Anne? Nej. Jeg håber ikke. Jo. Det tror du, jeg. Nej. Jo. Nej. Er det ikke, Olli? Nej, det er Olli.
Ollie, hvorfor er du død? Ej, jeg lavede en kylling med at slå den ind på Oliver. Helvede mand, min mikrofon var sat sig fra. Yes. Så jeg vil gerne afslutte det, og så sige tak, fordi jeg sætter med. Håber, I kunne lide det. Håber, ja, I kunne lide, at vi var endelig, eller faktisk mig, for Natasha, der gav en skid. Jeg er endelig er begyndt at bygge på huset. Eller slottet, men ikke sådan et sted. Jeg har skaffet tre, Olli. Ja, Natasha har skaffet sådan et 6-8 stykker træ. Det er sådan. Og jeg prøver... Nå, jeg har også skaffet mere på kig i chesten. Jeg har skaffet over en stack. Og jeg... Hallo, Olli. Så det godt for... Du skal have respekt for Kylle Rulle. Ja, skriver hashtag respekt for Kylle Rulle, som jeg ved, I ikke gider, fordi Kylle Rulle han er død for længe siden. Og så kan bare give slip, så... Men det er Kylle Rulles 20 års episode. Ja, det er prøv at komme her, prøv at komme her. Eller 20 Det var sådan der, alle de andre kyllinger var fra Kurt, da det var... Du skal bare forestille 50 små kyllinger, når det gjorde det der. Hvad nå, man Kurt, man? Nå, men... Farvel! Farvel!